Der gik videre ret mange gange. Ja. Mange gange. Jusuf kom til at sætte den der ind i munden en tidspunkt, men den hun kom til at kunne bide i det. Hun fik ikke noget ind i munden. Og jeg skal til at spise Hvor står, at du har tid på? Ja, det er nu, han er mindre end os. Nej, han har. Nå, han har. Stop nu. Det er ikke... Det er lige Okay, meget. det er lige Og meget. hun har ikke, fordi der er ikke nok. Og jeg kommer til at spise min. Ja. Okay, 3, 2, 1, nu. Og den bliver... Færdig. Jeg er færdig. Stop. For helvede, mand. 6 sekunder. 6,5 sekunder. 5 sekunder. 6,5. Ja. Du skal bare til. Det var det ikke så fint, tur? Nå, lige meget. 5. Og det er... Kig der. Jeg er på. Ikke. Ja, Den her kan godt stå i toget. fordi han har høfeber. Jeg vil have den her. Jo! Jeg leger ikke med Igor. Igor, 3. Nej! Jeg skulle lige sætte til. Kan vi ikke sige 10 minutter, den her? Nej, 10 sekunder. Nej, det kan ikke blive så meget. Det er 7 second challenge. Okay, 7 sekunder. 2, 1, Nu. Færdig. Færdig. Min er sur! Det bliver nok. Ej, Sofie! Det er lige meget. Du æder den bare. Okay. Ej. Og her er... Her er Igor. Det er Igor. Han er på YouTube. Kom her. Kom her. Okay, nu er det Cecilias tur til at trække. Nu kommer der en hund ind i billedet. Der er et nummer tilbage, og hvad fanden er det? Det vil jeg have. Ja. Jeg kommer lige om Hvad er lidt. det, Kletti? Hvad er det? Jeg skulle ikke være til en dumme. Jeg kigger. Og se om siger. Ej, nu stopper du. Må jeg prøve at holde? Ej, Gunnar. Må jeg prøve at holde ham? Nej. Eller jo. I har chili? Nej, Jo. Nej. Nu. Se ham lige, han er faktisk for en Jeg elsker huser. Hvis I har et hus, så giv mig den. De elsker hende. Nej, det skal ikke. Det vil jeg også. Men Ja, så vil jeg spise den. hvad med? det er fordi, jeg elsker så meget kød. Så... Hvad er det, der står lige? Nå, så er der ikke nogen, der gider være med, eller er det bare mig, der skal spise stor med dagen? Det er bare ret, du skal spise hende. Nej, jeg skal også have en stor med. De har lige været den der, så kan I ikke vælge noget. Nå, skal jeg have en stor med den, jeg har ikke fået nogen. Okay, nej, vi skal have den her. Han er en stor voksenlov, så hvis I ikke har voksenlov, så er det noget forkert. Okay, prøv at høre her. De der to, de har spist noget af det. I to skal holde op, fordi I får 7 sekunder nu til at spise så meget af den som muligt. Okay, Men du jeg skal har ikke spise så fået meget noget. muligt som en banan. Okay, så skal man altså se, hvem der kan spise min. Jeg har ikke fået noget. 3, 2, 1, nu. Kom så meget. Og der er 5, der er 2. Nu stop! Hold da kæft, Jules. Lukas, mand. Ej, skal vi ikke lave konkurrence mod hinanden nu? Jo. Nu går det igen. Nu er det min tur. Jeg skal spise den her. Nej, vi deler den over. Nej. Jo, fordi så laver mig Sofie konkurrence. Jeg hænger med mig. Jeg har sgu ikke fået en skid. Jeg får en skål. Jeg hader Sofie. Okay. Kan jeg starte tid nu? 3, 2, Men ikke hendes mor. Jeg hader ikke Vera. Jeg kan godt lide Vera. Hun er en af mine bedste venner. Hvis du ser den her Vera, så tror jeg, at jeg kan ikke lide dig som min egen mor. Ja. Ja. Fly.